navn er Kunden Ravn. Vi står her ved en gammel forladt bygning, hvor vi har hørt rygter om, at der bor en gammel krigsveteran. Sidste nyt, det er her, du får alle de bloddrøbende detaljer. Vi står her med Holger Nielsen fra politiet. Holger, hvor har I egentlig fundet ud af, at den krigsveteran holder til sted her? Altså, Chris Dræbersen, vi har haft nogle hjemløse, som er kommet til politiet og sagt, at de har hørt tumult herude, og så har vi taget ud for at tjekke sagerne, og så det er det eneste, vi ved om ham indtil videre. Okay. Men I har ikke fået noget at vide, om han er farlig, eller hvad han gør. Hvorfor er I overhovedet? Fordi at sådan nogle krigsveteraner, de kan tit være rimelig gag i deres hoved, så det kunne være, at han var sindssyg eller prøve at begå selvmord, så vi har også taget nogle psykologer, der kan prøve at tale ham til fornuft med, og ellers hvis det er nødvendigt, så har jeg min lille pistol her, som jeg kan bruge til at kille ham med, så ja, det er så det eneste. Godt. Jeg vil lige vide, at Chris Dræbersen, han har også været meget eftersøgt i det danske statsfængsel. Ja, han er jo sluppet fri fra det danske statsfængsel her for et par år siden inden for psykiatrisk afdeling, men han var åbenbart en meget voldsom mand, så vi frygter ham. Han er frygtet. Det var Holger Nielsen. Mit navn er Kunden Ravn. Tilbage til det seneste nyt. Hej. Vi står her ved Arne Mikkelsen. Arne, hvordan vil du prøve at dæmpe den lidt sindssyge Chris Dræbersen? Altså, vi kan jo altid prøve at tale dem til fornuft. Ja, men kan du sådan uddybe lidt, hvordan I vil gøre? Altså, hvilke midler bruger I? Altså, jeg tænker, at vi skal bruge ret hårde midler, men vi vil ikke røbe, hvordan vi gør. Så det vil sige, at det er altså en hemmelighed, som folk her i landet ikke må vide? Ja. Det er jo egentlig så det er altså tophemmeligt, det I laver nu? Ja, det er kun en sag mellem psykologerne og politiet. Okay. Men hvordan vil I så få fat i ham? Det ved vi ikke. Det er politiet, der ved det. Okay. Vi står her med Arne Mikkelsen. Mit navn er Kunden Ravn. Tilbage til seneste nyt. Vi står her med Holger Nielsen igen. Holger Nielsen vil nu gå ind og prøve at se, om han kan finde og fange Chris Dræbersen. Vi følger efter ham og ser, hvad vi kan få. Okay. Ja, han står der, han flygter, kom, videre. Han ser ud til, at han prøver at flygte, han flygter videre. Kom, vi følger efter ham. Det ser ud til, at Holger Nielsen ikke helt har fuld kontrol over denne situation. Han står fremmer, mand. Vi må prøve igen. Okay. Vi følger nu efter Chris Christoffersen. Han har fået øje på den. Der står han står lige deroppe. Kom. Vi følger efter, kom. Kom, vi lukker den ud. Vi kan høre til, at Holger Nielsen er snart ved at få fat på ham. Vi følger efter. Vi har fået ham. Jørgen. Christoffersen er åbenbart lidt skrækslagen over for disse planter. Og der, lige frem! Lidt tilbage. Vi er politiet. Stop i lovens navn. Psykolog, kom frem her. Vi har brug for dig. Vi har brug for psykologen nu, og derfor så skal vi lige have Arne Mikkelsen frem. Så på dig, Arne. Arne Nugegren Mikkelsen. Hej. Arne Nugegren Mikkelsen vil nu prøve at få ham til at slappe lidt af. Jeg er helt med på denne del af planen. Det var vist ikke en del af planen, at vi skulle efter her. Vi følger efter. Nogen på gågaden, der har set ham. De står lige der. De står lige her. Jeg skyder ham! Vi ved aldrig, hvad han nu vil gøre. Vi vil bare gøre det normalt i hovedet. Vi vil bare gøre det normalt i hovedet. Stop af! Det ser ud til, at Holger Nielsen bliver nødt til at gå i sin bold i midler nu. Stop af! Hvis han ikke snart slapper lidt.